Og hvad er så din undskyldning? Hvorfor har du ikke lavet dine lektier? Jamen, jeg har lavet det, men så da jeg printede det ud, så tabte min lillesøster, hun tabte en cola ned i tastaturet, og så gik computeren ned. Og så lånte de min mors computer, og så gik min mors computer ned. Og da jeg så havde fået lavet den og sådan igen, og det hele var gemt, så det ikke gik ned igen, og det ikke blev væk, jamen så var der ikke mere blæk i printeren. Så skyndte vi os ned og købe noget. Og så printede vi det ud, men så tegnede min lille vi, og så printede noget nyt noget ud, og så var det hele klar i går aftes. Og så i morges, da jeg var i bad, jamen så spiste vores hund det. Og så var det, jeg tænkte, jeg kan ikke nå at printe det ud, fordi hvis jeg printer det ud nu, så kan jeg ikke nå bussen, og hvis jeg ikke nåede bussen, så kommer jeg for sent i skole, og så vil jeg gå glip af din fremragende undervisning. Den er god. Den skal jeg huske, den er virkelig god. Ikke flere dårlige undskyldninger. Få gratis hjælp på lektiononline.dk.